Ben's gonna jump in him. Get that fast, fucker. Killing spree. See what I mean? Ah, I think. Get him? Yeah, exactly. I'm cautious. Yeah. Don't. An enemy has been slain. Stuck. Whoa! Okay, lagging. Was there a trap? I'm gonna shoot a gun! Boom! Yeah. Det var det. Jeg kan elske, når det sker, jeg kan sige. Jeg vil godt smadre dem. Jeg er klar nu. Jeg har det hele. Ej, jeg er for svært. Ja. Carry for the win. Jeg kan lige tilbage. Ja, det er fint. Oh, thank you. Har løst det? Ja, I know, but... Hvor er det nu, Mulle? Ej, han hedder Buzu. Ej, han er åbenbart gammel. Hold op. Han er lige dumme. Ja, det er sådan, at jeg fik et skud, og det blev slattet. Giv mig et spyd, før du forsvinder.